I 1900 og begynd, lige omkring 1960, jeg husker ikke året præcis, der vedtog man at udvide fiskerihavn med et femte bassin, og så lægge fjerde bassin og femte bassin sammen. De to bassiner, de vil så udgøre industrifiskerihavn, og første, anden, tredje bassin vil så udgøre konsumfiskerihavn, og så laver man simpelthen en adskillelse mellem de to, og på målen imellem de to med front mod konsumfiskerihavn, men også mod industrifiskerihavn, der lå så krystalisværket, som leverede is til begge typer kutter, både til konsumfiskeri og industrifiskeri.